Udredning af problemer med papirfremføring på HP LaserJet M207 til M212 og M207E til 212E printerserierne. Hvis din printer ikke samler papir op eller føder papir i forbindelse med et udskriftsjob, og papirikonet på kontrolpanelet blinker, er der problemer med fremføring af papir. Problemer med papirfremføring kan skyldes, at der bruges iturevet, støvet, krøllet, rynket eller bøjet papir. Brug kun nyt og rent kvalitetspapir, som opfylder printerens specifikationer. På printerens forside skal du løfte låget på papirbakken. Tag papiret ud af papirbakken. Undersøg det papir, du har fjernet, og fjern alle ark, som er båret, krøllet, iturevet eller en anden størrelse eller et andet format. Luft papirstakken og slå det let ned mod en overflade for at flugte hjørnerne. Læg op til 150 ark almindelig papir med udskriftssiden opad i papirbakken. Skub papirbreddestyrene helt ind, indtil de hviler mod stablen. Sænk låget på papirbakken. Prøv at udskrive dokumentet igen. Hvis du fortsat ser en fejlmeddelelse, skal du fortsætte til næste trin. Afhængigt af indstillingerne kan printeren vise en blinkende LED-indikator som advarsel, også selvom der er papir i papirbakken. Åbn det dokument, du prøver at udskrive på din computer, og klik derefter på Fil. Klik på Udskriv. Afhængig af softwareprogrammet skal du klikke på printeregenskaberne, indstillinger, printeropsætning, printer eller præferencer. Klik på fanen Papirkvalitet og åbn rullemenuen for papirtype, og vælg derefter papirtypen. Åbn rullemenuen for papirstørrelse, og vælg derefter den relevante papirstørrelse. Åbn rullemenuen for papirkvalitet, og vælg derefter den udskriftskvalitet, du ønsker. Klik på OK for at anvende indstillingerne, og klik på Udskriv. Hvis problemet fortsætter, og du fortsat ser en fejlmeddelelse, skal du fortsætte til næste trin. Nulstilling af printeren kan løse problemet, også selvom der ikke er problemer med papirfremføring. Tag netledningen ud bag på printeren, mens printeren er tændt. Træk det andet stik ud af strømkilden. Vent mindst 60 sekunder. Sæt netledningen i strømkilden igen. HP anbefaler at bruge en stikkontakt for at få det bedste resultat. Sæt derefter den anden ende af netledningen i printeren igen. Printeren bør tænde automatisk. Hvis den ikke gør det, skal du trykke på tænd-sluk-knappen. Prøv at udskrive dokumentet igen. Hvis problemet fortsætter, og du fortsat ser en fejlmeddelelse, skal du fortsætte til næste trin. Brug de automatiserede værktøjer til at rengøre papirføderen og opsamlingsvalserne inde i printeren. Åbn HP Smart på din mobilenhed eller computer og vælg din printer. Klik på printerindstillinger. Klik på avancerede indstillinger. Klik på fanen System. Hvis du ikke allerede er logget ind, skal du klikke på OK, hvorefter en Windows-sikkerhedsboks åbner. Brugernavnet er admin, og du kan se adgangskoden på etiketten i tonepatronens adgangsområde. Løft lågen til printerpatronen for at se etiketten. Indtast dit brugernavn og din adgangskode, og klik derefter på OK. Klik på Service i menuen i venstre side. I fikseringsenhedens område for rensning skal du klikke på Start for at starte renseprocessen. Vent til renseprocessen er udført. Prøv at udskrive dokumentet igen. Hvis problemet fortsætter, og du fortsat ser en fejlmeddelelse, skal du fortsætte til næste trin. Støv og snavs på papiropsamlingsvalsen kan forårsage problemer med opsamling og fremføring af papir. For at rengøre valsene skal du dyppe en fnugfri klud i destilleret eller filtreret vand. Tryk på tænd-sluk-knappen for at slukke for printeren. Tag netledningen ud af printeren bagpå. Fjern låget på bakken og alle løse papir fra papirbakken. Brug begge hænder til at lægge printeren ned på siden, så du får adgang til bunden på den. Skub til den blå lås, som fastholder adgangspanelet. Fjern adgangspanelet. Få kluden med vand og vrid den derefter, så der ikke er mere overskydende vand i. Rengør opsamlingsvalsen med kluden for at fjerne aflejret, snegit og snavs. Rengør omhyggeligt hele valsen. Lad valsen tørre i 10 minutter. Ret adgangspanelet ind og sæt det i igen. Skub og frigør den blå lås for at låse panelet fast. Brug begge hænder til at vende printeren, så den står som normalt. Tilslut netledningen igen. Tryk på tænd-sluk-knappen for at tænde for printeren. Læg papir i papirbakken og juster papirstyrene.
Sænk papirbankens låg ned over papirbakken og skub fremad, indtil det klikker på plads. Prøv at udskrive dokumentet igen. Hvis du fortsat ser en fejlmeddelelse på kontrolpanelet, skal du fortsætte til næste trin. Hvis problemet fortsætter, skal du udføre service på printeren. Klik på fanen Playlister i YouTube for at finde HP-videoer på andre sprog. Og søg på vores kanal for at finde officielle HP Support-videoer.